Det er en enormt god investering, at læreren er der, altså når eleverne kommer ind. Sådan så, at der sker nemlig tit det, at hvis eleverne har adgang til at komme ind i klasselokalet før læreren, så sker der meget tit det, at de tager frikvarteret med ind. Og det bliver enormt svært at lægge, og så skal I bruge 11-12 minutter på at få dem til at lægge frikvarteret fra sig igen. Det er noget med lige at drøne rundt, og du skal lige have den dør, man til søgsdør. Altså så ryger der de der ting med ind, som gør, at deres fritid, jeg kan simpelthen ikke huske, hvad mange sagde det der med, hvad der er fritid, og hvad der er læringsrum. De tager det med ind, og I skal bruge tid på at pille det af. Men hvis I er der, når de kommer, så signalerer I faktisk, nu træder I ind i et læringsrum. Og som jeg vil vise jer senere hen, en lille video af, dog uden lyd, men sådan må det være, så er det også sådan, at hvis I står i døren, og rent faktisk, alt afhængig af alder, siger godmorgen til dem, eller har du haft et godt frikvarter, de kommer ind, så er det også en måde at pille frikvarteret af dem.